Okay, måske er det ikke lige det bedste game mode at få mug på. Nej, det er ikke. Det er fedt, men jeg elsker flash shit. Man. Prøv at se, hvad jeg fandt. Prøv at se her, prøv at se der. Prøv at se der. Fucking head glitcher. Head glitcher Nå, der fik vi den mug i den her livestream. Lol, Arne. Så fucking fik du en. Arne? Ja. Så skal vi ikke sørge for, at vi får en mug i det her. Fordi nu har du fået den. Og jeg sagde bare en mug i den her. Så, Hvem er med på Alicia? så er vi faktisk complete den her livestream. Jeg synes det er fedt, du får den måde, når jeg lige har sagt, hvor svært er det at få en måde i det her.